Jeg vil nu vise dig 4 forskellige måder at udspænde din åndedrætsmuskel, diafragme. Og det er ellers en muskel, der er svær at få fat i, både ved massage, og hvis du er blokeret i din måde at trække vejret på, så er den tit meget fastlåst. Så her er 4 forskellige måder at arbejde med den på, trinvist fra let til lidt sværere. Så din åndedrætsmuskel, diafragme, går igennem din krop som sådan en flad plade langs hele ribbenskurvaturen. Og den er normalt blevet lidt ufleksibel af, at vi ikke trækker vejret dybt og bevæger vores åndedræt særlig meget, men bare ligger og trækker lidt forkortet åndedræt. Så nu vil jeg vise dig 4 forskellige måder at lave et stræk af din åndedrætsmuskel. Først så vil jeg trække vejret ind, og så vil jeg give modstand på min udånding fra halsen af med åben kæbe. Og du vil måske kunne se, at der sker en bevægelse sådan indad her i maven efterhånden, som der kommer mere og mere stræk på. Jeg løfter lige blusen, så du bedre kan se. Trin 2 er, at jeg trækker vejret ind, og så sætter lidt mere stræk på åndedrætsmusklen ved at tage armene over hovedet. Trin 3 er, at jeg trækker vejret ind, laver et bækkenløft og ånder ud igen med modstand fra halsen og med åben kæbe. Og trin 4 er, at jeg trækker vejret ind, laver et bækkenløft og ånder ud, mens jeg sænker bækkenet igen. Og bliver ved at have udåndingen kørende, til jeg lægger bækkenet ned i gulvet og giver slip på den sidste luft. Og måske vil du kunne mærke, som jeg kan nogle gange, et stræk hele vejen op i armhulen, fordi dit bindevæv kommer på stræk i større slynger. Det er en helt anden snak. Det her, det var de forskellige trin, 4 forskellige trin til udspækning af åndedrætsmuskel, diafragma.